delingsfører i første kampvognseskadron med 3. deling. Det ved at være delingsfører betyder, at du har ansvaret for 15 mand ud over dig selv, og 3 kampvogne og en pansret mandskabsvogn. Så skal du sørge for at indsætte selvfølgelig delingen taktisk korrekt og sørge for, at dine folk har det godt. Den her uge er vi så i Tyskland at skyde. Super fedt at komme ned og prøve noget nyt terræn og være sammen med eskadronen og lave nogle fede skydninger i et terræn, som vi ikke har derhjemme, hvor der er plads til, at vi rent faktisk kan få eskadronen op på linjen og drølle frem og fyre en masse skud af. Personligt synes jeg nok, at det er de folk, man arbejder med, altid er super motiveret, og til forskel fra måske nogle andre enheder, at de bliver længe i stillingen. Og det gør, at der er tid til at gå i detaljen, så det ikke bare er hele tiden starte forfra og nyt, men mere at vi kan gå i detaljen med en masse små ting, så vi kan blive super specialister og super dygtige til lige præcis det, vi gør. Du skal selv være håndværker. Du skal selv kunne dit kram på kampvognen. De forventer en delingsfører, der kan føre vognen. Så forventer din vogn også, at du som vognkommandør rent faktisk kan styre vognen. Og så bliver du også nødt til selv at være god soldat i form af din egen afsøgning, og du også selv kan skyde med kampvognen. Men det er da klart, at det er det, vi hungrer efter. Alt det andet, hvad vi har uddannelse og vedligeholdelse og tørtræning op til, det er nice, men det her det er super nice.